Og det er swinger, det er det, jeg synes, det er gode. Get down on it. Fuck, hvor er det dårligt. Jeg keder mig, drenge. Keder du dig? Jeg keder mig sindssygt meget. Det var ikke så godt. Kun dumme over. Skal vi ikke gøre et eller andet vildt? Vi fjerner lige fokus på skærmen her. Ah! Jeg synes, vi skal lave det her. Hvad foreslår du? Jeg synes, vi skal komme frem med kufferen. Frem med kufferen. Så gør det. Kom med dig. Bips. Hvad skal vi vælge? Tag den her. Det er længe siden, vi lavede sidst. Det er sindssygt, det er. Hvad skal vi lave? Paintball! 8 vs. 2. 8 vs. 2. Shit. Er det de 8 eller de 2? Jeg er kun 3, så... Paintball! Fuck, hvor sindssygt. Jeg er max klar. 100. Det er sygt. Fucking sindssygt. God morgen, danskere. Hvis du er ny her, jeg hedder Anders. Jeg hedder Christian. Og heroppe som chauffør i dag har vi... Rasser. Vi er The Danes. Vi har lige fået trukket en sædel i en kuffert, der siger, at vi skal ud og spille paintball. Men Rasmus, skal vi ikke aftale, at du filmer det i dag måske? Fordi du er pisse god til at lave sådan nogle skud i livet. Det kunne se skidegodt ud, tror jeg. Jeg tror, du er helt kanon til det. Jo. Rasmus filmer. Så er det også to, som skal ud og virkelig lege. Jeg tror, jeg bliver skudt. Lad os sige det sådan. Altså, en ting, jeg synes var lidt nøjeren omkring det her, som stod på sædlen, det var, at det var 8 mand mod os. Vi skal prøve at se, om vi kan vinde over dem. Men skal vi ikke bare komme afsted? Kom afsted. Fedt, mand. Vi ses derude.
Det var jo for vanvittigt. Jeg vil gerne starte med at svare på, om det gør den beskudt med en pinball. Ja, det gør det. Det gør mega fucking ondt. Det gør pissenæs. Men det var så fedt. Da vi lige tog kampen op, så var det nok mig, der var bedst. Ja, enig. This guy. Det er en milde træning. Men jeg synes fandme ellers, det gik godt for os begge to. Jeg synes eddermame med, hvordan vi sneer os ind, og vi nakkede dem fuldstændig til at starte med. Ikke? Men vi røg hen i noget hæftigt skud, jo. Ja, det var ikke sådan. Hvor jeg ikke lige fik set mig omkring ordentligt. Altså, når de alligevel omringer en, så er der ikke så meget at gøre. Nej. Så jeg blev fanget, og Christian han fik en lige i bæret. Han gør kraften også. Jeg fik chok. Ja. Så danskere, hvis I har prøvet at spille paintball før, eller kender nogen, der har prøvet det, eller, andet, eller ved, at det gør ondt, eller I bare siger, kæft, det er jo nogle tøsedrenge, nej, det gør overhovedet ikke ondt, eller et eller andet, eller mener, I kunne gøre det bedre end os, smid en kommentar nedenunder, fordi vi vil rigtig gerne lære det, fordi det er ikke sidste gang, vi kommer ud. Nej. Smid en kommentar, vi vil rigtig gerne vide det, ikke også? Og så husk lige, tryk på abonner, for vi vil rigtig gerne have dig med ud igen. Subscribes! Husk like, subscribe! Husk like, subscribe! Danmark for sidste gang i dag, og på sofaen. Ud af stedet. Og husk at gøre én ting hver dag, der skræmmer dig. Hey. Jeg har det ikke ligesom før, og nu spørger de, hvor jeg har det fra. Gør hvad jeg plejer, plus alle de ting, der skræmmer.